Sådan. Hej alle sammen. Jeg har besluttet mig for at lave nogle sundhedsvideoer til jer. Og det vi skal lave her i den første sundhedsvideo, det er en jordbær-banan-smoothie. Det er noget helt nyt. Nogle af jer har måske ikke hørt om det før. Det er det sådan, når man laver det. Vi skal bruge nogle jordbær. Gode bananer. Rigtig lækker juice. Og det den hemmelige ingrediens er selvfølgelig ingefær. Hvad var det? Fanden skidt. Prøv at lave en smoothie video, ikke? Jeg har haft nogle problemer med naboerne. Hvis fandme ikke de går alvor af deres trusler. Hvis der er flyttet herud. Skil mig ikke af med. Så er vi ready. Jeg fik gang på den. Jeg tror måske en helt anden. Helt anden ting at bruge. Ja, ja. Kan jeg godt. Er det det, du gerne vil have, hva'? Er det sådan en nabokrig, du gerne vil have, hva'? Er det nabokrig? Jeg kan godt give den nabokrig. Skal jeg fandme. Vi ses. Land den her. Så er du lært.